vej ind i Mols Bjerge. Det er den 16. maj 2013. For ved at sætte kulør på træernes grene. Det er nok en af de mindre kendte veje i området, før op til Trehøje. Det er det hele taget noget af det, man måske godt kan hæfte sig ved med Mols Bjerge, at der er de kendte veje, og så er der en del et sov og småveje, som man kan søge ud, hvis det er sådan, at man enten prøver sig frem, eller også kigger lidt på et kort, og så forsøger at tage nogle af de steder hen, man ikke har været i forvejen. Der er masser af rådyr i området. Jeg har set 3-4 stykker 5 minutter inden jeg startede for optagelsen her. Her på venstre hånd er der et såkaldt dødishul. Virkelig en hugning. Hugning, der vil noget. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det på billederne, men regnen er her, og så kommer der et hul hernede. Der flyver jo nogle overfugle nede, jeg ved ikke, om man kan se det. Et stykke dødishul. Måden var på, de her dødishuller er blevet dannet. Skulle være, at der i forbindelse med istiden og den iskarpe, der har ligget over området, har ligget en stor isklump på størrelse med det, der kan ligge i en grusgrav som her, der har været dækket af jord. Og så er iskarpen forsvundet, og så et stykke tid senere er den her isklump så smeltet, og så jorden klapser ned i sådan en karakteristisk stejl af kugleformet hugning, som vi har her. Der er altså flere såkaldte dødishuller i Mols Bjerge, hvor det her er et af dem. Det er sådan meget fremmedartet landskab for Danmark, og absolut noget af det, der er med til at give Mols Bjerge sin charme og gøre landskabet enestående. Det er jo så nationalparken nu, og det indebærer blandt andet, at der ikke må bygges huse overhovedet i området, hvilket i øvrigt også var tilfældet før nationalparken kom ind. En del af det, som nationalparken bidrager med, er en øget formidling af området på forskellige måder. Så på den måde er der større tilgængelighed involveret i området her. Det kan være lige fra guide skoleklasser til at lave apps, der gør, at folk via deres mobiltelefon kan klikke ind på de udvalgte steder, de kommer til ved hjælp af GPS-lokalisering. Men et stykke dødishul. En god idé at stille bilen. Jeg har så nogle af de får, der er med til at give området dets karakter, inklusive en forbørn. De ser noget rakket ud, men det er jo helt naturligt, at de smider pelsen her. Jeg skal så ikke sige, om den lavning her også er et død ishul, men det kunne det faktisk være. Ja, den her natur, der har været grå hele vinteren, som nu her i maj
ved at blive grøn. Og det er at følge den der proces fra det vintergrå til det sommergrønne, til det sommervæsne, der man skal unde sig selv, hvis man kan lide naturen. Hey, gider I ikke at hilse på kameraet her? Hengivet et eller andet sted, der jeg skal sætte undertegnet på plads, så er jeg sådan set rimelig tilfreds. En øje. Den vej, vi er kommet op af, er så åbenbart en, der fører til Tinghulen. Og herover der er yderligere forklaring på, hvor vi er henne. Velkommen til Helligkilde og Tinghulen. Og det er det første dødishul. Det må være troldhulen her, som vi kørte forbi. Mens vi tør at komme ind i området til turen op forbi dødishullet, så er der Vistoft her. Og det man gør i Vistoft, det er at dreje til venstre ad bykrogen mod Hviderup. Og når man har kørt på den lille vej, hvor man drejer fra Vistoft, det vil sige, hvis man kommer fra Aarhus siden ud fra Djursland, drejer man op mod Trehøje her. Man kører lidt hen ad den vej til til, og så er man på vej op til dødishullet. Forbi gården her. Så i stedet for at dreje op mod Trehøje her, som er et berømt udsigtspunkt af Tokkerbrovej, så kører man lige ud Mols Bjergevej hedder den. Og så er man på rette kurs op til en fin og ikke så brugt del af Mols Bjerge.